Hej. Jeg hedder Jonas, og jeg vil gerne holde en rigtig fed fest for jer. Det er sådan, at vi, Pladevennerne, holder en fest ude i Sydhavnen, og det bliver smadret fedt. Smadret hyggeligt. Der kommer rigtig mange mennesker, og vi har fået rigtig mange billige øl. Så vi håber bare, at I, ligesom alle andre, vil komme derud og have en god aften med os. Og nyde den her ærens dag for Pladevennerne. Rock the Casper, part 2. Det sker ikke så tit, men her på fredag, det sker det. Hej drenge. Hej Jonas. Hvad så? Hej, det er godt. Ja, hvordan har du det? Jeg har det skønt, jeg har det faktisk rigtig skønt, fordi at de her drenge, de kommer også og spiller på fredag. Kan I sige hej, drenge? Hej. Hallo. Vi ses på fredag. Husk kontanter. Er der nogen, der har en øl?